frase là come tosto che chiediamo Mayom do mundo. En Lulu bamse. Det er så her, vi plejer det bamsen op for. Kom så, Lulu, op efter den. Hvorfor? Det er Lulu, du går efter der. Du skal gå efter bamsen. Anstændighed. Jag står för filmar aqui para nós ver lá em casa quando a gente ficar velho. Olha nosso cachorro aqui. Hey, hey, hvorfor? Så tager jeg på det der pizza her. Gosta do queijo aí? Ja. En gammel ost. Eller. Olha aí, mamãe ainda tá comendo aquele negócio aqui inteiro, olha. Eu não vou comprar. Olha quem tá fazendo a mesma coisa comigo. Jeg ved, tava tiro ali, agora fica com esse aqui. Hej, hvorfor? Og så har du ud af mad. Tror han har en god pige? Hej, Lulu. Hej. Vil du sige hej? Ja. Der skal lige slikkes på kameraet. Du må ikke slikke på mors kamera. Og nu blev det helt utydeligt. Sæt. Puff. Puffer. Kom. Du er helt vildt, hva'? Helt lille Lulu. Du er helt vildt, hva', Lulu? Du er helt vildt, hva'? Hun skal bare væltes. Smid til kameraet. Nå, okay. Meta Maria. Ja, Du har ikke glemt sin pizza. hvad siger du? Du har glemt sin pizza. Ja, I know. Ja, fy. Ja, jeg ved det. Det er sjovere at optage her. Øjeblik. Er I færdige nu? Skal I ikke lave en fin afslutning? Bare lige sådan en doggy style. Nå.